I sidste uge, der tog vi en test. Ja, det gør vi. En quiz. Ja, det gør vi. Ja. Lige for at se, hvad vores knowledge den sagde. Ja. Og det var ikke så godt. Ja, det var vores, vi det tog var det på film i hvert fald. Det var det, der skuffede os. Jeg forstår ikke, hvordan det har noget med knowledge at gøre. Nej. Sådan standard knowledge og så videre. Præcis. Men det vi skal nu, vi nævnte faktisk sidste uge, sådan lidt en joke. Ja. Fordi vi skulle se, vores standardviden ikke så god. Ikke rigtigt. Og så en quiz, vi tænkte, well, vi fik over middel sidste uge, eller over standard, og hvad man siger. Den her quiz kommer vi ikke til, jeg tror ikke, vi får nogen rigtig. Jeg ved ikke quizzen, jeg har bare hørt, den skulle være svær. Den er svær, men du skal jo, hvor mange er der, man skal have rigtig? Vi snakker om dansk statsborgerquizzen, ja. Som altså folk skal tage for at kunne få dansk pas, eller dansk det ved jeg ikke, om de får, i hvert fald dansk statsborgerskab. Ja. Jeg ved ikke, hvor mange man skal have rigtig. Der er 40 spørgsmål. Jeg tror, man skal have 32. 32? Det er rigtig mange rigtig. Okay, så kan vi også godt få over 20. Tror du ikke det? Nå, jeg tog den selv en gang. Jeg tror, jeg var sådan 3 fra... Men okay. Jeg ved ikke, om der er ny, der vil komme en ny og spørgsmål. Og vi siden. Samarbejder. Ja, det er rigtigt. Så det er 2 minds. Men det kan også blive svært jo, fordi måske hvis vi er i tvivl, og vi så vælger at gå med så, den ene svar... Det så går jeg med dit svar, okay. For jeg kan ikke finde noget. Lad os starte, og vi starter simpelthen med, hvilket land... Var Danmark i union med indtil 1814? Sverige, Estland eller Norge? Det er Sverige. 1814? Jeg har ingen anelse, men jeg vil gætte på Sverige. Ja, jeg har lyst til at gå med Norge. Nå, nu har jeg faktisk... Da jeg sagde det, så sådan lidt... Oh, vi har aldrig rigtig kunne samarbejde med Sverige, så at være i union med dem, vil det ikke give nogen mening, ved du det? Det er godt spørgsmål. Måske er det faktisk Norge. Men hvad med Estland? Eller hvad fanden var det? Ja, Estland. Det er mega random bare at smide dem ind. Det er der er 40 spørgsmål, du skal ikke overtænke dem alle sammen. Nej, okay, fair. Vi går... Nej, er det Norge? Vi er nødt til at gå med lidt speed round. Jeg siger Norge. Jeg kan godt hoppe med på Norge, fordi vi har været så store rivaler. Yeah. Og der var jo den der brand, var det ikke sådan 1806, som hvis det var noget med Sverige, ikke? Eller var det England? Nu overtænker vi. Skal vi sige Norge? Vi siger Norge. En rigtig. Let's go, man! Kom nu! Okay. Hvilket år ophørte den danske regerings samarbejdspolitik med den tyske besættelsesmagt under 2. verdenskrig? 41, 43 eller 45? Altså, det åbenlyse ville jo være at sige 45, for da krigen sluttede. Men hvis den danske samarbejdsregering... Altså, så vi er sammen? Jeg har bare... Ja. Den danske regering overgav sig med det samme og sagde, okay, fint, Tyskland bestemmer alt i Danmark. Sådan instantly. Jamen, burde den så ikke have været med det samme? Nej, men hvad er spørgsmålet? Der står, hvilket år ophørte den danske regerings samarbejdspolitik? Ja, hvornår sluttede samarbejdet? Nå, samarbejdspolitik og... Ja. Hvornår stoppede man samarbejdet? Fordi hvis vi har gjort det i 43 under krigen, det har været meget ballsy, det tror jeg fordi vi... Det endte jo sådan... Ja, tyskerne fik deres vilje, men vi var også bare sådan lidt... Ja. Jeg har lyst til at sige 45. Det vil give mest mening. Ja. Det var 43. Der er noget i historien, jeg ikke lige har tjekket op på det, altså. Hvilket parti... det er politisk, det her. Kom. Hvilket parti var Poul Schlüter formand for, da han var statsminister i perioden 82-93? Venstre, Socialdemokratiet eller Konservativ Folkeparti? Konservativ. Du har jo ret. Ja, det vidste jeg godt. Den eneste... Jeg er faktisk sikker på, den eneste konservative statsminister, jeg nogensinde har haft. Big brain. Ja. Hvordan fejrer man traditionelt Sankt Hans i Danmark? Man samles om aftenen og tænder bål, man holder fest og giver hinanden gaver, man klæder sig ud og slår katten af tønden. Okay, det er... Endelig en! Der er en, en vi faktisk kan. Det er selvfølgelig at slå kant af tynden. Okay, sjovt. Man samles som aften og tænder bål. Ja, lige præcis. Let's go, baby. Er det et krav, at man som dansk statsborger skal være medlem af Folkekirken? Ja eller nej? Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, de sætter krav på sådan noget. Nej, fordi prøv at tænk, at der er jo muslimer derude. Der er så mange, der ikke er. Du kan jo ikke sige til dem, hey, I skal lige være medlem af den danske folkekirke, hvis I... Altså, det er jo sådan lidt modlæst religion. Har du set Rejsen til Saturn? Hvor, jeg kan ikke huske, hvad han hedder, ham der bliver spillet af Kasper Christensen, ja. Altså er i himlen og sådan død eller sådan noget, ja. Og siger til Gud, jeg er ikke engang medlem af Folkekirken, ja. Og så bliver han bare smidt ud. Jeg er heller ikke medlem af Folkekirken. Nej, men det er også det, så er det jo et krav. Det er også det, jeg tænker, det ville være dumt, hvis det skulle være et krav. Vi siger nej. Det er det ikke. Okay, godt. Jeg tænker altså, ja, fair nok. Hvem vedfører et lovforslag? Regeringen eller Folketinget? Vedfører? Det er vel et... Jeg ved ikke, hvad vedfærdigt. Altså, er det... Okay, at sætte en lov i brug? Det er pisse sjældent, fordi jeg har haft det på Samf B, og jeg vil gerne være samfundsfagslærer. Jeg har lykkelig... Jeg ved, jeg har haft det for sådan et år siden. Jeg har lykkelig glemt det. Fordi vi havde om sådan... Altså, processen. Jeg siger... Jeg føler mig fucking dum lige nu. For jeg føler, det burde jo bare være så oplagt på en eller anden måde. Det er vel Folketinget. Jamen, altså, det er også lidt... Ja, okay, godt nok. Okay. Jamen, jeg var sådan, det er også bare nede, der svarer sådan en forkert. Ja, det er jo fordi, jeg går ud fra... Det er sådan, ja, nej, eller to muligheder. Det er 50-50, ja.
Hvor ofte afholdes der kommunalvalg? Hvert fjerde år. Tredje, fjerde eller femte år? Ja, hvert fjerde. Heldigvis lige til. Det er i dag. Det er faktisk i dag. Det er altså. Faktisk i dag. Ja. Hvilken, hvad er chancen lige for det? Nå. Hvilken historisk begivenhed fandt sted i 1864? Og det har været den der krig, hvad var det den hed? Slaget ved Dybbøl. Ja. Nej. Jo. Hvad? Danmark tabte den anden slaviske krig. Kongen underskrev, underskrev Danmarks riges grundlov. Undskyld. Britterne bombarderede København. Ja. Det var den, jeg nævnte tidligere. Ja. Så hvis der kommer noget med 0506 omkring 1800-tallet, så er den. Så er det den, okay. Men 1864 var slaget ved Dybbøl, så det er vel den anden slesvigske krig. Ja, det var den anden slesvigske krig. Ja, præcis, vi tabte i 1864. Ja. Ja, det var det. Okay, godt så. Enig. Det er fordi, jeg kom til at tænke på slaget ved Lyndanisse for sådan flere år siden, hvor det danske flag faldt ned. Men det var derfor, jeg blev i tvivl først. Men ja, det er rigtigt. Kan et ægtepar ifølge dansk lov blive skilt, selvom den ene part ikke ønsker det? Det må man kunne. Kom. Det håber jeg da. Come on. Jeg har aldrig lige stået i situationen. Åh, oh, fanden gør det, kan du? Jeg er også sådan, altså leve i fucking stenalderen, hvis begge to shit. Skal. Men bare fordi den var med, så er sådan lidt, holy shit. Men det er sikkert sådan, fordi at der er folk, der kommer fra lande, hvor det ikke er muligt. Ja, så det er sådan lidt, oh, what, helt sikkert. Ja, helt sikkert. Inden for hvilket område fik Niels Bohr Nobelsprisen i 1922? Medicin, fysik eller litteratur? Fysik. Hey, my G, let's go. Lige rigtigt. Var det ikke ham, der opdagede atomet? Eller han lavede den der model over atomet? Var det ikke Niels Bohr? Skal jeg svare? Jeg skal passe på, hvad jeg siger. Bare fortsæt. Det går lidt så godt. Hvor stor en del af Danmark er opdyrket i landbrugsland? En sjettedel, en tredjedel eller to tredjedel? Skal vi vide sådan noget? Jeg har lyst til at sige det rigtig højt. Hvad var svarsmålet? Lad os svare muligheden igen. En sjettedel, en tredjedel eller to tredjedel? Jeg har lyst til at sige en tredjedel. Jeg tror faktisk lige for, det er to tredjedel. To tredjedel er fandme meget. Jamen, det er det virkelig. Men altså landbrugsland. Ja. Det er vel ikke. Meget. Vi er et kæmpe landbrugsland steder, hvor du kan op, altså dyrke landbrug. Jamen, du skal også tænke på. Ja, og det er vel ikke blot en, altså skov. Der kan du ikke gøre det. Så derfor så må det være en tredjedel. Jeg har lyst til at sige en tredjedel. Hvis det kun er en sjæl, så bliver jeg faktisk overrasket. Jeg siger en tredjedel. Det er to tredjedel! To tredjedel! What? Sheesh. Altså, og hvor det er lovligt at gøre. Altså, det, fordi. Men det var jo også det, jeg sagde. Altså, jeg tror, det er virkelig, virkelig højt. Altså, vi er jo kæmpe landbrugssamfund. Jamen, to tredjedel? Ja. Det er jo skræmt. Jeg vidste godt, det var højt, men to tredjedel, det er fuck meget. Ja, ja, præcis. Shit, man. Ja, det er crazy. Crazy. Ja. Spørgsmål 12. På hvilken af følgende mærkedage? Så er du klar. Holder dronningen hvert år en tale til hele rigsfællesskabet? Juleaften, nytårsaften eller grundlovsdag? Nytårsaften. Gud bevare Danmark, der var den. Ja, du kan ikke lige huske, hvad hun sagde. Jeg skulle til at sige, God save the queen. Nice, okay. Nytårsaften. Ja. Kan regeringen bestemme, hvordan en dommer skal dømme i en konkret retssag? Hvordan en dommer skal dømme? Det kan de vel ikke. Nej, det kan de ikke, fordi vi har magtens tredeling. Det der med, du har den lovgivende, den dømmende og den, hvad fanden er den? Den, holy shit, det er rigtig dårligt. Jeg håber, min samfundsfase lader sig med. Hold nu kæft, jeg slagt mig lige nu. Jeg håber ikke, min ser med. Også fordi han er den udøvende, lovgivende, dømmende og udøvende magt. Ja. Så du kan ikke, nej, det kan de ikke. Min samfundsfase, han stiller op til det her. Sådan, gør det? Ja. Et big up. Han er politiker og sådan noget. My guy. Og jeg respekter også bare, han var altid sådan neutral. I forhold til, når vi snakker politik. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Det var han sådan virkelig god til. Ja, okay. Nå, kan regeringen bestemme? Det kan de ikke, nej. Det var sådan rigtigt. Præcis. Hvornår blev den første lov om folkepension vedtaget? 1933, 1956 eller 1982? Fuck, det har jeg hørt. Det havde jeg om i historie. Så du er mit sidste forløb i historie. Lige når jeg skulle op til eksamen. Oh, altså, er der pres på dig her. Jeg er bare med. Åh, hvornår blev det indført? Det var sådan. Jeg vil sige 56. Prøv lige at komme med sammen. 33, 56, 82. Ja, jeg er rimelig sikker på det 56. Det var det også. Ja, godt. Var 33 så kvinderne stemmeret? Eller var det ikke? Nej, det var i 1909. Nå, var så tidligt. Der omkring. Nå. Det var tidligt. Jeg mener også, det var tidligere end 33, ja, men jeg tænkte, det var det. Hvilken af følgende personer gav i 1800-tallet inspiration til oprettelsen af folkehøjskoler? Inden du siger navnet. Fuck, det er ham der socialdemokraten. Og kom med. Thomas Kingo. Johannes V. Jensen. Eller NFS Grundtvig. Nå, okay, det var faktisk ikke det, jeg tænkte på. Nå, fair. Nå, men det er Grundtvig. Du har ret. Ja, hvad fanden er det så, jeg tænker på? Det, ham, ja, der? Det var også derfor, da du sagde det, der ventede jeg bare på, at du ville sådan sige. Men så var det overhovedet ikke det, du ville sige. Nej, præcis. Men det var fordi også, da han. Jeg skal sige, jeg kendte heller ikke nogen af de andre. Det var ham der, socialdemokraten, der var sådan, han var bare vores statsminister i sådan fucking lang tid. Og der blev grundlagt mega mange skoler med ham. Hvad fanden er nu, han hedder? Der må jeg egentlig
kommentarerne lige kan hjælpe mig med det. Men ja, det er Grundtvig. Det var noget andet, jeg tænkte på. Sorry. Hvad kaldes den bevægelse, hvor bønderne i 1800-tallet slog sig sammen om at oprette mejerier og brugsforeninger? Andelsbevægelsen. Okay, slap af. Der er, jeg gider ikke at læse de andre. Hvis fordi det første ord er fucking svært. Hvad er det? Var det det? Ej, det er græsrodsbevægelsen. Nå, okay. Og så er der modstandsbevægelsen og andelsbevægelsen. Ja, præcis. Det lavede jeg en rapport om. Du har lavet rigtig meget skolen, Fylde. Ja, præcis. Ja, hvor stor en del af de samlede offentlige udgifter går til indkomstoverførelser? En tredjedel, en sjettedel eller en niendedel? Det må være mange. Samlede offentlige. Jeg har svært ved at tro på, at det kun er en niendedel, men jeg tror også, en tredjedel er for... En tredjedel er der fucking meget. Ja, hvis vi bruger en tredjedel af vores skattekroner på overførselsindkomster. Men det kan det ikke være. Det kan det ikke være. Nej, fordi prøv at tænke på... Men vi betaler fucking meget skat. Ja, det gør vi. Men prøv at tænke på, hvor meget der også går til læger, præcis, sygeplejersker, hvad fanden hedder det, generelt, fængsel. Måske er det det, de vil have os til at tro, det der med, at vi er kendt for den høje skat, så derfor så går det hele bare til indkomstoverførelser. Men i virkeligheden, så er det kun en niendedel. Jeg har lyst til at gå i midten en sjettedel. Det er også det, der er for oplagt. Så derfor, vi går med det stadig. En sjettedel? Ja, jeg siger en niendedel. Okay, fint. Vi siger en sjettedel så. Det er en fucking tredjedel! En tredjedel! Are you kidding me? Okay, så det er, så der er måske en grund, til at betale så meget. Vi har lige exposed os selv som sådan kæmpe liberalister herovre. Vi sidder bare sådan, hvor bruger min tredjedel på overfølgelseskomster? Nej, men det er ikke så meget det, at vi gør det. For fucking job. Okay, det er ikke så meget det, vi gør det. Okay. Det er mere, jo, men ikke fordi man er sådan, har en holdning til det. Det er mere, at det er så meget. Overfølgelse. Altså, vi er en af overfølgelseskomster, der snakker, vi snakker ikke. Du, altså, hvis, der snakker vi folk på kontanthjælp, SU, uddannelseshjælp. Vi er gode mennesker. Hvilken af følgende befolkningsgrupper fik partiet Venstre flest stemmer fra i slutningen af 1800-tallet? Bønderne. Okay. Jamen, fair nok. I know my politics in it. Hvilken af følgende øgrupper er i rigsfællesskab med Danmark? Og det ved, den lærer der for. Færøerne. Orkneyøerne. Shetlandsøerne. Take it away. Kender du, ved du hvad det er? Jeg kender kun af Færøerne. Jeg tror jeg har... Det der er jeg ved det, hvis jeg læser det. Har du hørt om dem? Okay, jeg har hørt om det. Det er Færøerne. Det er folk, der var i tvivl. Hvilken grundlovsændring fik kvinderne... Ved hvilken grundlovsændring fik kvinderne valgret til Folketinget? Ja. Grundlovsændring i 1866. Grundlovsændring i 1915. Ja, og hvad er den sidste? 1953. Ja, så er det 1915. Som han sagde. Nej, jeg sagde 16. Du sagde 12. Nej, du sagde 15. Jeg sagde 15. Først så sagde jeg 33. Eller jeg spurgte, om det var den, der skete i 33. Ja. Jeg sagde og så ændrede det til 15. Jeg sagde 9, så jeg havde været lidt fra. Okay, men den får du. Tak, bro. Nice. Let's go, Jake. Det går meget bedre, end jeg forventede. Ja, enig. Vi får en big brain. Ja. Lad os nu se. Vi får bare resten for kæft. Altså, vi er halvvejs nu. Ah, oh, fuck. Okay, shit. Hvornår fik personer af samme køn ret til at indgå ægteskab? 1972, 1992 eller 2012? Jeg har lyst til at sige 1992 er for tidligt. Jeg har lyst til at sige 2012. Ja, jeg har lyst til at sige 2012. For det blev det ikke gjort så meget ud af. Jo. At det endelig kunne blive en ting. Jo. Det føler jeg blevet en ting sådan i vores levetid. Ja, præcis. Jeg synes, altså jeg havde næsten sagt senere, hvis det var. Men så alligevel, det lyder også bare voldsomt. Ja, det er lidt. Jeg tror 12 er et godt... Det, altså, ja. Altså 100% jeg hvis tror, det er 12. Hvis det er helt tilbage i 92, så ved jeg ikke, hvorfor det bliver hypet så meget op, når folk gør det. Det er den del, jeg ikke forstår. Ja, det er rigtigt. Fordi så burde det jo efterhånden være normalt. Ja, det er faktisk rigtigt. Good point. Det var 12. Ja, godt. Ja, okay. Hvem skrev omkring år 1200 værket Gesta Danerum, der indeholder fortællinger om Danmarks historie og nordisk mytologi? Saxo, Brorson, Ansgar. Jeg siger Brorson. Jeg siger Saxo. Okay. Fordi der er noget, der hedder de der bøger. Ja. Det er jo en hjemmeside omkring noget med Saxo. Ja, det er rigtigt. Og det var sådan 1200-tallet, det må næsten måske have været det første fortælling omkring et eller andet, som er værd at videreføre navnet. Ja, fuck. Det, altså, jeg ved i hvert fald godt, at Danmarks historie blev nedskrevet der omkring 1200. Fordi det var sådan, det var der, at vi så begyndte at komme fortællinger med vikinger og sådan noget der. Så jeg har hørt, men... Så jeg burde have hørt navnet. Hvad, prøv at sige navnet igen. Saxo, Brorson, Ansgar. Jeg holder stadig på Brorson, men du må gerne gå med Saxo, hvis det er. Skal vi gøre det? Ja. Det var det. Var det Saxo? Mm. Let's go! Vi snyder os lidt med lige at hjælpe hinanden. Ja, men det er fint. Det skal du plads til. Det er fint nok. Det er en joint effort. Ja. Hvem repræsenterer DA, når der skal forhandles på kollektive overenskomster på det danske arbejdsmarked? Arbejdsgiver, regeringen eller lønmodtagerne? Der vil jeg sige, der er blank. Der fatter ikke en skid, hvad jeg lige har læst.
Prøv lige at spørge mig igen. Jeg tror, ikke, hvem repræsenterer DA? DA. Det må stå for et eller andet Dansk Arbejdsgiverforening. Dansk Arbejderforening. Dansk et eller andet. Dansk Arbejderforening, tror jeg det er, det står for. Det må vi ikke google. Men prøv at sige det igen. Så, det, hvad, hvem repræsenterer DA, når der skal forhandles kollektiv overenskomster på det danske arbejdsmarked? Ja. Arbejdsgiverne? Det tror jeg ikke. Nej, det regeringen eller lønmodtagerne? Jeg har lyst til at sige lønmodtagerne. Ja. For det er ikke regeringen. Det er ikke regeringen. Det var arbejdsgiverne. Fuck. Hvor, det var en af de jeg to. Jeg tror bare ikke, jeg forstår spørgsmålet. Jeg er ikke klog nok til at forstå det spørgsmål. Nej, okay, fair nok. Fordi hvem repræsenterer? Så de repræsenterer... De repræsenterer det der DA. Og spørgsmålet er, hvad fanden er DA? Altså, det giver mening. Dansk Arbejdsgiverforening, I guess. Og til befærd, så gav lønmodtagerne heller ikke nogen mening, når man lige tænker over det. At lønmodtagerne skulle repræsentere... Ja, de skal vel repræsentere sig selv. De skal vel komme og sige deres udlæg til, hvad de vil have i løn. Det er for arbejdsgiverne skal komme op. Er det ikke bare sådan, selvfølgelig vil de sige... De tænker jo ikke så bredt, måske. Prøv lige at sige spørgsmålet igen. Hvem repræsenterer DA, når der skal forhandles kollektiv overenskomster på det danske arbejdsmarked? Fuck, det er dum. Ja, fordi... Det vil ikke give nogen mening. Selvfølgelig er det arbejdsgiverne, fordi dem, der repræsenterer lønmodtagerne, det er, hvad de hedder, fagforeninger. Ja, der var den. Fuck! Det var der... Der skulle, ja, jeg vil også sige, dengang at svaret blev givet, ja, der forstod jeg spørgsmålet bedre, ja, okay, end dengang jeg ikke nok. Okay. Det var my også bad, fint nok. My bad. Hvor gamle er kvinder i gennemsnit i Danmark, når de føder deres første børn eller barn? Hvorfor? Undskyld, sort of say. Det er fandme også høje krav, de stiller til udlændinge, hvis du kunne svare på sådan et fuldstændig ligegyldigt spørgsmål. Fakt. Hvad har det med noget, som man der må gøre? 19, 24 eller 29. Jeg siger 24. Jeg siger også 24. Men så alligevel, der er kraftigt med nogen, der begynder at blive ældre og ældre. Ja, det er rigtigt. Og det, ja, også bare igen, det er jo meget sådan, at i de lande, hvor du kommer fra, hvis du for eksempel gerne vil flytte til et andet land, er som regel bare en lav alder. Ja. Så derfor er det sådan lidt, og vi er mega chok, når vi ser tallet 29. Det er rigtigt. Det bliver højere og højere, fordi flere og flere begynder at prioritere uddannelse og arbejde og sådan noget i stedet for. Så måske 9. Jeg synes bare, det er for højt. Jeg synes også, 29 er klart alt for højt. Altså, jeg synes, det burde være 24. Skal vi gå om 24 så? Ja, okay, det gør vi. Det var 29. Fuck! Så min tankegang gav mening, ja, men jeg havde ærligt gættet, hvis jeg ikke havde tænkt mere bredt, end jeg gjorde, så havde jeg også tænkt, det burde være 24. Præcis. Jeg synes, 29, det virker nemlig højt. Det er virkelig, virkelig højt. Jeg tror ikke, jeg kender nogen, der er blevet forældre, efter de var 29. Alle, jeg kender, er blevet forældre før 29. Ja. Så det er også bare, altså... Det er vildt, wow. Det er vildt. Wow. Hvor mange procent af stemmerne ved et normalt folketingsvalg skal et parti normalt have for at komme i Folketinget? Du siger peace 2%. Out. 2, 4 eller 6 procent? 2. 2 procent. Mindst 2 procent, eller hvad? Hvilken type regering har været mest almindelig i Danmark siden 2. verdenskrig? Mindretalsregeringer eller flertalsregeringer? Jeg er faktisk nødt til at sige... Siden 2. verdenskrig? Det er lige for, jeg tror, mindretalsregeringer sådan unironically er mest populære. Jeg føler, der var rigtig mange mindretalsregeringer. Jeg føler også, der var en trickspørgsmål og sådan. Okay, ja, det er rigtig nok. Det var sådan, det er vel dem der, det er flest tal, så det er dem. kan du følge mig? Ja, jeg kan godt se det. Jeg synes bare ofte. Altså, jeg har svaret, det var mindretalsregering. Nå, okay, godt. Okay, super. Så sidder jeg bare og prøver at lege videre, big brain, og ja, siger det. Så det var mindretalsregering. Nummer 27. Ja. Hvilken befolkningsgruppe fik begrænset deres rettigheder ved indførelsen af stavnsbåndet i 1733? Det var bønderne. Det har du ret i. Hvem skrev i 1722 komedien Jeppe på bjerget? Hvad det nu han hedder? Kan du den? Jeg kan sige, Karen Blixen er en mulighed. Det er ikke Karen Blixen. Det kan være. Der er Klaus Rifbjerg. Og hvem er den sidste? Det er jo ikke sjovt. Jeg er rimelig sikker på, at det er Klaus Rifbjerg. Ludvig Holberg. Nej, det er Ludvig Holberg. Det er Ludvig Holberg. Okay, okay. 100%. Det er også derfor, jeg sagde Klaus først. Ja, okay. Det er Ludvig Holberg. Jeg ved ikke, jeg har sagt. Nej, okay, godt. Vidste du det godt selv? Mm. Gjorde du det? Ja, min dansk lærer gik rigtig meget op i sådan noget. Ja, okay, godt. Ja. Shout out til Alice. Hvilket politisk parti opstod i 1870'erne som en del af arbejdsbevægelsen? Radikale Venstre, Socialdemokratiet eller Socialistisk Folkeparti? Jeg er sikker på, at det er Radikale Venstre. Det var Socialdemokratiet. Var det det? Nej, skrøvs. Fuck. Hvornår blev Grønlands... Radikale Venstre meget, meget nyere. Hvad? My bad. Ja, jeg er choket. Ja, jeg vidste ikke, så jeg kan godt sidde og sige, oh du shit, men jeg havde ikke nogen anser. Nej, det var small brain. Hvornår blev Grønlands hjemmestyreordning indført? Jeg ved ikke, hvad hjemmestyreordning er. Absolut ingen idé. 49, 79, 2019. Jeg skal bare sige 19.
Og fjol. Bare gør det. Det var 79. Fuck. Okay, jeg havde gået med 49, så vi havde fået den igen. Okay, fair nok. Hvad stemte danskerne ja til ved en folkeafstemning i 1972? Ikke det, jeg skulle til at sige. Jeg skulle til at... jeg er rimelig sikker på, det var Versailles-traktaten. Uden at have læst svarene. En ændring af tronfølgeloven. En nedsættelse af valgretsalderen. Medlem af det europæiske fællesskab. Ja, det er Versailles-traktaten. Hvad er det, du kalder den? Versailles-traktaten. Versailles, det er byen, den blev skrevet i. Hedder den det? Mm. Altså det der europæiske halløj, eller hvad? Ja, det var dengang, det gik fra at hedde EF til EU. Før det hed det europæiske fællesskab, så hed det den europæiske union. Fair nok. Vi er enige om det, er det ikke? Jo, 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 det var det. Det var Versailles. Versailles-traktaten, ja. Jeg har hørt det før, men og det har nok også været den kontekst, jeg kan bare ikke huske det. Okay, fair nok. Hvornår ophørte den kolde krig? Og nu slår hun mig ihjel, hvis jeg ikke kan det. Altså, 1950, nej. 1970 eller 1990? 1990. Ja, okay, godt nok. Så vi er det mindste enige. Ja. hvem skal betale kirkeskat? Alle skattepligtige borgere, skattepligtige medlemmer af Folkekirken. Ja. Svar bare ja. Hvad for noget? Du kan lige bare svare ja. Nej, jeg sagde er det, det skattepligtige borgere, eller alle skattepligtige borgere, eller skattepligtige medlemmer af Folkekirken? Ja. Ja. Den nej, det er fordi, jeg sad først og gør sådan her. Og så da du sagde det andet, så gør sådan her. Ja. Nå, men jeg kan sige, du har også ret. Så stiller bare et dobbelt spørgsmål. Bare sådan, ja. Præcis. Det er svaret. Shoutout til medlemmer af Folkekirken. Hvilke problemer i samfundet skulle Kanslergade for livet fra 1933 især løse? Økonomiske problemer, miljømæssige problemer eller integrationsproblemer? Jeg er sikker på det økonomiske. Kanslergade for livet. Ja, det var det emne, jeg trak til min historie. Ja, jeg skal sige, jeg har haft om det i historie. Ja. Men jeg har ikke trukket det. Nej, okay. Jeg var oppe i det, og jeg fik fucking 4 dengang i 9. klasse. Det var, jeg havde endelig ikke en skid om det. Shit, mand. Men det var jo økonomi, ikke? Jeg har ikke svaret nu. Men skal vi se økonomi? Ja, det er det. Okay, godt nok. Hvornår gjorde en større gruppe af unge oprør mod samfundets traditionelle normer, så det for eksempel blev mere accepteret at få børn uden at være gift? Det er slutningen af 1920'erne, slutningen af 1940'erne, eller slutningen af 1960'erne? Jeg har lyst til at sige 60'erne. Så sent? Jamen, det er bare fordi, det var der, hvor det begyndte at blive populært at være hippie og sådan noget der. Der var i hvert fald, også fordi det der med at sådan gøre rigtig oprør, bare sådan, nemlig sådan en rigtig hippie ting. Ja, præcis, det er nemlig det. Det der, man sådan, nu kunne man godt tillade sig at gøre lidt modstand. Det er lidt det, jeg tænker, ja. Men jeg synes, jeg af en eller anden grund, synes jeg stadig var 60'erne lød sent. Ja, jeg synes 20'erne. Gruppe unge oprør, men så 20'erne er for tidligt. Og 40'erne. No chance, du kunne gøre det i 20'erne. Præcis. Så ville du bare... Ja, du ville blive fucking brændt på bålet, altså. Mm. Og 40'erne, der var sådan lidt... Der var krig, så... har du 5 år til at vælge at sige, der har lige været krig, men alligevel så er jeg ret vigtig. Det er lidt det. Og har en holdning, der skal ud. Jeg tror bare, der vil de sige sådan, too soon, too soon. Ja, too soon. Ja. Det var 60'erne. Nice. Fair nok. Hvad omhandler Folketingets tiltale i rigsretssagen mod tidligere udlændinge og integrationsminister Inger Støjberg blandt andet? Beslaglægges af flytningsværdigenstande ved indrejse, midlertidigt stop for familiesammenføringer, eller sammenføringer, sorry. Adskillelse af asylsøgende ægtefæller og samlevende par. Jeg er rimelig sikker på det, der, fordi det var fordi, at det var det der med, at de to genstande fra dem, da det var det rejste, den kunne du huske det dengang, så tog de værdifulde genstande, og det var da sådan kæmpe. Altså Inger Støjberg er også bare generelt... Hun er ligeglad. Hun... She does what she wants. She does what she wants. Inger Støjberg. She does what she wants. And she's a racist. Yes. Ja, men jeg føler faktisk, at jeg var alle tre. Jeg skal også sige, der er ikke noget her, der overrasker mig. Nej, ikke en af dem, tænker jeg. Føler, det kunne hun ikke finde på. Det er også det, jeg føler, hun er godt alle tre. Det kunne være fedt. Bare sådan svare. Alt er bare rigtigt. Faktisk bare, ligegyldigt hvad du svarer, så er faktisk bare rigtigt. Beslaglægge. Jeg har lyst jeg til tror, at sige værdigenstanden. Ja, med beslaglæggelse af flygtningens værdigenstand ved indrejse ligger også mest det. For jeg tror ikke midlertidigt stop for familiesammenføringer. Det lyder bare som om det havde man hørt om. Ja. Det der med sådan genstand og sådan lidt, det er irriterende. Ja. Men det føler jeg ikke du hører om. Og alligevel som lidt selvfølgelig, fordi det er politisk. Ja, I guess so. Det andet ja. Og så adskillelse af asylsøgende ægtefæller og samlevende, eller samlevende par. Nej, samlevende par. Men det føler... Igen. Havde man ikke også hørt om det? Det føler jeg også bare, man kunne have gjort. Det føler jeg, hun kunne have gjort. Det føler jeg faktisk, jeg har hørt noget med. Det er derfor, og jeg det faktisk... lyder også voldsomt. Ja.
Ja. Ja, det er voldsomt. Men det er hun. Hun er, hun she does what she wants. Altså. Skal vi svare beslaglæggelse? Ja, han skal det. Det er det ikke. Det var faktisk det sidste. Det var samlevende. Eller det ja. Der med, ja. Adskillelse af asylsøgende ægtefæller. Det var derfor, jeg var og så... Og samlevende par. Ja. What? Det har jeg ikke hørt om. Ja. Men det er også politisk, så jeg udtaler mig ikke om det. Okay. Hvilken begivenhed blev markeret den 5. april 2021? Så det må være Danmarks... 50-årsdagen yeah. og Danmarks indtrædende i europæisk, det europæiske fællesskab. Nej. 75-årsdagen for, at den sovjetiske hær forlod Bornholm efter 2. verdenskrig. Nej. 100-årsdagen for Sønderjyllands genforening med resten af Danmark. Bingo. Så 1921. Ja. Spændende. Hvad så? Det var ikke rigtigt, Kraus. Var det ikke det? Tag du pis? Ja, shit. Det er 75-årsdagen for den sovjetiske hær forlod Bornholm efter 2. verdenskrig. Jeg svæver 100%. Så er det bare fordi, at datum... Men det har de, det har de også faret. Danmarks genforening med Sønderjylland. 100%. Altså igen, jeg vidste ikke, men det, du var så sikker. Overconfidence. Over... Oh my god. Og bare det der med, det er fra i år. Rigtig godt out of context clip, det der. Bare ja. Mig, der bare sidder. Yes, sir. That's the one. Nå, jeg kan sige, temaet bliver altså 2021 fortsat. Nej. Jeg er også altså overbevist om, at det er legit. Jeg, hvis du har spurgt mig 100% sikker, så har jeg sagt ja. 100% sikker på, det var det. Nice. Fuck, det er faktisk trist. Hvilken begivenhed fandt sted 15. maj 2021? Prins Christians konfirmation, prins Joachims 50-års fødselsdag, eller kronprinsesse Mary og kronprins Frederiks sølvbryllup? I don't give a shit, men du bliver konfirmeret end mig normalt. Men der har dog været corona, så har de udsat Christians konfirmation. Ja. Jeg tror, det er hans konfirmation. Jeg udtaler mig ikke længere. Hvem, kunne Joachim være 50? Jeg har lyst til at sige, at det er deres... Sølvbryllup? Nej, vent. Undskyld, hvis sølvbryllup var det? Mary og Frederik. Nej, godt nok. Undskyld. Jeg føler også, den 50-50. Ja. Jeg siger Christian. Så siger vi konf. Det var det. Så bare du skælder mig, Styrs. Ja, okay. Du tager den her fra, JK. Du har fået så mange af det før. Nej. Hvilken dansk film valgte 2021 Oscar for bedste internationale film? Det er godt. Det er Druk. Druk, Festen eller Idioterne. Jeg ved ikke, hvad Idioterne er. Det ved jeg ikke. Festen? Hvad fanden er Festen? Jeg føler, jeg har hørt om Festen. Druk, Festen. Der var nok en fest. Jeg har ikke set Druk. Men jeg har faktisk ikke. Men det er Druk, hvad? Jo. Okay, godt. Hvad har protestgruppen Men in Black flere gange demonstreret imod? Gud, globalisering, indvandring eller covid-19-restriktioner? Ja, covid-19-restriktioner. Facts. Fuck's sake. Er de her spørgsmål om det? Ej, jeg fucking tilder. Hvad? Kom du så trykke forkert? Nej, jeg svarede rigtigt. Men vi er færdige. Oh. Ja. Der skal jeg 32 ud af 40. Ja. Fik 31. Nej, det mener du ikke. Og du var så sikker på den ene. Kill me fam. Oh my god. Vi er officielt et spørgsmål fra at blive danskere. Så vi er faktisk... Vi er faktisk ikke danskere. Vores pas, vi kan lige så lige ned i toilettet. Skal vi lige kigge på vores fejl? Jeg vil gerne vide vores fejl, ja, for er der nogen, vi kunne have undgået? Sådan realistisk. Well, der var den her med 100-årsdagen for Sønderjylland, bam, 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 hvor det var 75-årsdagen for den sovjetiske hær forlod Bornholm efter 2. verdenskrig. Spørgsmålet er så, havde du svaret det? Nej, jeg havde svaret det 50-årsdag for, okay, for hvad var det, indtræden i europæiske fællesskab. Ja. Den næste, det var, hvor vi svarede beslaglæggelse af flygtningens værdigenstande. Det står jeg ved, at det var det, jeg troede, det var. Ja. Men det vidste jeg bare ikke noget om. Ja. Det var det adskillelse af asylsøgende ægtefæller osv. Ja. Ellers så fik vi, hvornår blev Grønlands hjemmestyreordning indført? Aldrig hørt om det. Nej. Og vi var faktisk, igen, den mulighed var aldrig en ting, at vi kunne svare rigtigt. Så havde vi den her, hvilket politisk parti opstod i 1870'erne som en del af arbejdsbevægelsen? Ja. Det var Radikal Venstre? Nej, vi svarede Radikal Venstre. Ja, den... Men det var Socialdemokratiet. Hvis jeg har tænkt lidt længere over den, så er jeg ikke sikkert, at jeg har svaret Socialdemokratiet, men jeg har i hvert fald ikke svaret Radikale Venstre, fordi det er et meget, meget nyere parti. Så det chillede mig en lille smule. Jeg havde ingen anelse. Den, der irriterer mig, er lidt den der med hvor gamle kvinder i gennemsnit er, når de bliver gravid. Ja, fordi vi var jo faktisk inde på det. Jeg sagde jo lidt, ifølge tankegangen på, at det var 29, ja. Og så svarede 24, ja. Men det var 29. Så den kunne vi have fået rigtigt. Ja, det kunne vi faktisk godt. Jeg tillede lidt over det der, hvem der repræsenterer DA, fordi vi svarede lønmodtagerne. Igen. Nej, jo. Ja, men det var arbejdsgiverne. Det skulle være arbejdsgiverne. Ja, det gav med sig selv, efter vi havde svaret forkert. True. At det var en tredjedel med overens, det der med, hvor stor en del af offentlige udgifter går til år. Det er fuldstændig sindssygt.
det altså, lyder voldsomt. Jeg har bare ikke lyst til, at den skulle være rigtig, faktisk. Det er mere det. Fair. Og så var der, hvor stor en del af Danmark er opdyrket landbrugsland, eller er i dag opdyrket landbrugsland. Det er 2/3. Det er også crazy. Det synes jeg er så voldsomt. Jamen, det er det. Men jeg sagde jo faktisk, men at du var også meget på den, ja. Det kunne være 2/3. Men altså, okay. Hvad er det, vores forkerte? Nej, så er der også, hvilket år ophørte den danske regerings samarbejdspolitik, hvor det var 43, og vi sagde 45? Ja, den tror jeg bare ikke, jeg havde fået. Jeg synes ikke, 43 gav nogen mening. Jeg synes, 45 var så oplagt. Men jeg synes også, at mange af dem, der var oplagte, for eksempel det der med 24 og 29, ja. Så gik man med den, der ikke var oplagt. Guess so. Men det er også lidt vildt at gøre i sådan en test, der skal eller sådan vurdere, om du skal kunne bo i landet. Ja, du tager chancen for at vinde bamsen. Fuck it, vi går med den lidt kontroversielle. Ja, ved du hvad? Lad os lukke den. Ja, og lad os bare lige opfølge med at sige, udlændinge er fucking ond af. Ja. Og rigtigt virkelig fucking ond af. Altså, det er fuldstændig sindssygt, at du skal kunne vide sådan nogle, altså, fair nok, at der er nogle, selvfølgelig nogle ret vigtige danske værdier at vide og sådan noget der, men at du skal vide gennemsnitsalderen for, hvornår kvinder får født deres første barn. Who gives a shit? Ikke nogen. Lad os lukke den. Ja, lad os komme med. Good luck med at komme ind i landet og sådan noget der. Ja, for det kan vi ikke engang selv. Tydeligvis ikke.